Hej, mit navn det er Christian Hostrup. Jeg er golftræner her i Brande Golfklub. Er du en af dem, der har spillet en masse pay and play, eller har deltaget i firmaarrangementer, hvor golf er en aktivitet, og nu har du lysten til at tage ud og spille golf med dine venner på en stor bane her, hvor det bliver forår. Men det du lige mangler, det er et DGU-kort eller et golfkørekort, som det hedder. Sådan et golfkørekort, det erhverver man sig typisk på et 3 måneders forløb i en golfklub. Men har du ikke lige de 3 måneder, der skal til, så har vi et rigtig godt tilbud til dig her i Brande Golfklub. Vi kan gøre dig til golfspiller på en weekend. Korrekt. En weekend. Det du skal gøre, det er, at du skal afsætte en lørdag og en søndag. Så sætter vi noget teori og noget praktik sammen til dig. Når du søndag eftermiddag har bestået alle dine prøver, så har du et golfkørekort i hånden. Lyder det spændende, og kunne det være interessant for dig, så har vi hold, der starter op i slutningen af marts måned. Vi håber at se dig til et af kurserne Golfspiller på en weekend her i Brande Golfklub i løbet af 2014. Vi ses!